Hej, Peter fra Friliv, her med en video om en lidt speciel vandresko fra Viking. En helt let vægt sko, der hedder Bora Anaconda. Skoen her er speciel blandt andet, fordi den er meget, meget let. Vi vejede den her lige inden vi gik i gang med at optage. Den vejer 366 gram, den her sko i størrelse 42, så det er virkelig let. Den er stadigvæk robust. Den har en bund, der er lavet i samarbejde med Michelin. Den har en Gore-Tex-membran på oversiden, der gør, at din fod den kan holdes tør, og samtidig tillader det foden at ånde. Og så har den nogle andre lækre detaljer. For eksempel den her borelukning, der gør, at den er utrolig let at snøre til, og snøre rigtig godt til, så den sidder tæt omkring foden. Og så har den det, vi kalder et gaiterhook her. Det vil sige, at du har mulighed for at klikke din gaiter fast på skoen. Når det kommer til sikkerheden i skoen, så har Viking også tænkt på det. Det så er der refleksive detaljer her foran i de her to trekanter, og så det materiale, der faktisk er overdelen af skoen, er også reflektivt. Derudover så er det en bund, der gør, at du kan stå fast, både når det er mudret og når det er glat. Og så er der lavet forstærkninger foran og bagpå, sådan at du ikke slår fødderne mod rødder eller sten, når du går. Borelukningen på sådan en sko her er speciel. Det er en helt tynd wire, der udgør snøren, og den er utrolig nem at komme ud af. Du hiver bare boren ud, og så kan du åbne skoen helt op. Når du skal låse den igen, trykker du den ind og drejer. Og den er så let at dreje, så Viking og andre producenter i øvrigt bruger også borelukningen til børnesko, og børn helt ned til meget små, altså til 2-3 års alderen, der normalt har svært ved at snøre en sko, kan sagtens snøre den med en borelukning. Den er stærk, og den er let at bruge. Kommer du hjem med din Anaconda Bora Light sko, og den er godt snavset, så skal den selvfølgelig vedligeholdes. Det vil sige, at den skal først og fremmest tørres, allerhelst ved stuetemperatur. Tag sålen op, og tør den for sig, og tør resten af skoen for sig. Åbn den så meget du kan, så den tørrer. Overdelen kan du, når den er tør, give en tur med for eksempel en Granger's spray som den her. Det giver en DVR-behandling på oversiden. Det vil sige, at den igen bliver smuds- og vandafvisende, og der sætter sig ikke det skidt i den, der kan forhindre den efterfølgende i at være åndbar. Det vil sige, at du vil lige holde din åndbarhed rigtig godt, hvis du for eksempel bruger et middel som Granger's her. Men så let er det faktisk at vedligeholde skoen. Det var lidt omkring en speciel vandresko fra norske Viking. Kunne du lide det, du så? Så husk at abonnere på vores YouTube-kanal og følg os på Facebook og Instagram, så kommer der flere af den her slags. Vi ses!